helt ud i skoven. Det er faktisk rigtig mange, der synes, det er helt ud i skoven, når man siger, at man bliver syg af sin mobil. Og det er måske ganske rigtigt, fordi det er faktisk lige her, vi ender. Så når man får et anfald, så er der ikke så meget andet end at tage sit tæppe, og så køre en tur og finde en god plet i en skov, hvor der ikke er nogen elmaster i nærheden. Så vi er her i skoven. Se, normalt så ville jeg ikke have taget min mobil med herud, men nu har jeg så taget den med og sat den på flymode, fordi så bliver jeg ikke syg af den. Vi er 200 el-overfølsomme, som bor i Danmark, og som ikke kan tåle mobilstråler. Så her ligger vi så på jorden, fordi det er faktisk det eneste, man kan gøre, hvis man får et anfald af el-overfølsomhed. Og kroppen kan simpelthen ikke skille sig af med elektriciteten selv, så man er nødt til at lægge sig på jorden, fordi der er masser af rigtig gode positive ioner, og så slapper musklerne af, og man kan trække vejret igen, og moderjord, den er god. Men hvad gør man så, når man ligger her? Man gør faktisk ikke en skid. Man ligger bare, fordi at kroppen den er fyldt med stresshormoner. Når kroppen den får alle de her stråler gennem sig, så begynder så påvirker det nervesystemet. Faktisk så mister man følelsen i huden, så man bliver sådan gummiagtig over det hele. Og det bliver svært at trække vejret. Og man bliver sådan tung i hjernen. Men hjernen står faktisk stille. Det er meget ubehageligt. Men sådan er det bare. Og det var lidt før man finder ud af, at der er bare simpelthen ikke andet at gøre, end at lægge sig her. Men det kan være fantastisk. Man får nogle fantastiske oplevelser. Og i virkeligheden så havde det været rigtig fedt at dele det med nogen. Men når man har det så dårligt, så kan man simpelthen ikke holde ud og snakke med nogen, fordi man kan ikke tænke. Og man er rigtig dårligt selskab i hvert fald. Så føler man sig også som rigtig dårligt selskab. Så det er simpelthen en ensom vandring. Men det er dejligt, og man lærer os bare at nyde og eksistere, og bare sidde og kigge på græsset. Fordi når man så sidder her, så har man jo masser af tid til at tænke, og så har man masser af tid til at tænke på alle jer, som jeg ikke lige kan være sammen med, fordi I er pakket ind i alt muligt elektronik, som jeg bliver dårlig af, og det er rigtig ærgerligt. Men det kommer jo nok til at tage noget tid, ligesom at få verden at vende sig til, at der er nogle konsekvenser. Men det var så et lille blik ind i min verden her, som den ser ud lige i øjeblikket. Og inden jeg sådan siger farvel, så vil jeg da bare vise jer udsigten, for her er smukt og virkelig, virkelig